job i fiskeindustrien. Er jeg en af dem, der virkelig godt kan lide? Men der er en minus ved det job, som jeg har fundet i alle flest. De siger, jeg låner så godt. Det kan det godt være, jeg låner lidt af fisk i dag. Men det er fordi, at det kommer lige fra arbejde og tag mig som man, jeg har charme og forstand. Og når jeg hælder lov, der er så er jeg mand. En fest ved en af mine venner, men der kom for sille, fik snart nok vaske hænder. Jeg har losset hobbies hele dagen, godt forsvind og kom til party i min Cyberon habit. Det kan jeg da godt, jeg låter lidt af fisk i dag, men det var det, jeg er der kommet lige fra arbejde og tag mig som mand, jeg har charme og forstand, og når jeg gælder lov, der huser er jeg mand. Til bords sad jeg ved en dige, sikkert der nogen gælder en skønhed lige. Da hun holdt sig for sin æs, der så er pælen. Vi tog, vi låter, Jens, for du der vidste en sind. Vi kan da godt være låter lidt af fisk i dag, men det er fordi, jeg er gået med liv fra Haberau. Tænd mig som mand, jeg er charme og forstand, og når jeg hælder låter, så er jeg mand. Tag mig som mand, jeg har charme og forstand, og når